Formålet med projektet her har været at udforske den her nye generation af mobilrobotter, der kommer til at virke ud i offentligheden, og udforske det nye lovforslag, der er på det her område. Så lovforslaget går på at gøre det muligt for den her nye type mobilrobotter at komme ud i virkeligheden, og dermed hvor færdselsloven gælder. Dermed ikke sigende, at vi skal lave selvkørende biler, men vi skal lave robotter, som f.eks. kan køre på fortov, cykelstier, offentlige parkarealer og den slags. Den nye forsøgsordning giver en hel masse nye muligheder for at arbejde med projekter inden for byen med logistik og transport, men den giver også nogle helt nye muligheder inden for naturpleje, græsklipning og sportsanvendelser inden for bymæssig bebyggelse. Hvis jeg prøver at kigge ud i fremtiden, så ser jeg, at de her robotter kommer til at hjælpe mange, der lige nu laver måske nogle opgaver, der ikke er så hensigtsmæssigt. Det er dem, der gør det, men bare fordi de skal gøres. For eksempel sådan noget som at samle skåret op, eller fjerne tyggegummi, eller fjerne ukrudt fra fliser. Det kunne også være, at der var ting, der skulle flyttes fra A til B. Det giver ikke helt mening i min verden, at en burger skal flyttes fra Morslet til Hasselager med en bil. Så det største domæne, når det kommer til den her nye type mobilrobotter, det er jo nok logistik. Det betyder ting så som det her begreb last mile delivery, som rent faktisk er at få varer helt ud til den specifikke kunde og ikke ud til et distributionscenter. Om det så er fast food, eller om det er pakker, eller hvad det er, det er sådan set lige meget. Vi skal finde nogle metoder, så robotterne kan gøre deres intentioner forståelige. Så interaktionen imellem mennesker og robotter bliver meget vigtig, og det samme gør sikkerheden. Det er klart, at hvis man tager forholdsvis store maskiner, og man gerne vil have dem ud og køre ægte autonomt, så kræver det nogle sikkerhedsløsninger, som faktisk endnu ikke er færdigudviklet og klar til udrulning. Så der er tre primære arbejdsområder inden for de her nye typer mobilrobotter. Det er på teknologien, når vi snakker sensorer, lokalisering, finde ud af, hvor robotten er, og finde ud af, hvordan den skal køre. Derudover så har vi selvfølgelig mobiliteten af platformene. Er det kørende, gående eller flyvende robotter, og hvilket domæne passer de ind i? Til sidst så har vi selvfølgelig også sikkerhedsaspektet for robotterne. De skal være sikre blandt offentligheden, og de skal selvfølgelig overholde den her nye lovgivning.